Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og den anden jubilæumsudgave af programmet Ømmes Hjørne. I år har vi jo 10 års jubilæum, og i den anledning har vi jo lige i dag en stor fest her den 1. november. Og en af dem, der så er med her til festen i dag, det er dig, Chris Hart. Velkommen. Tusind tak, og tak fordi jeg var inviteret med til den her store fødselsdag. Det er jeg glæder mig til. Chris, du er jo dansstofsanger og tidligere frisør. Hvordan blev du det? Frisør eller dansstopsanger? Begge dele. Altså frisør, det blev jeg jo for mange, mange år siden, hvor jeg var i lærer, i noget, der hedder mester frisørlærer. Og det vil sige, at jeg er både herre- og damefrisør. Men jeg er jo ikke frisør mere. Det er jeg jo holdt op med for nogle år tilbage. Og så har jeg jo arbejdet som studievært på en lokal radiostation, og lavet nøjagtigt, hvor du sidder og laver lige i øjeblikket, Thomas, nemlig interview. Og på den måde, ved at interviewe de her kunstnere, er jeg blevet sanger, har jeg fået lov til at synge. Så på den måde er jeg kommet til at blive sanger. Selvfølgelig er jeg stadigvæk frisør, det vil jo altid være. Men min salon, den er ikke mere. Så jeg begår mig med at få lov til at synge, blandt andet her i dag. Og det har jeg glædet mig til. Men kan du leve af det, du laver? Nej, det kan jeg ikke. Så stort et navn er jeg ikke. Men jeg hygger mig med det, jeg får lov til. Og ja, det er jo dejligt at komme ud og gøre folk glade. Og det kan man jo også se, de er her i dag. Det er rigtig hyggeligt. Og bare det, jeg får lov til at synge. Og ja, det er dejligt. Nu ved jeg, at du lige har været med på DK4's dansk, så røg faktisk ud her, fordi du havde været 8 uger. Men hvordan har det været at være med der? Altså, det har jo været lidt nervepirrende hver lørdag, fordi man er jo nødt til at se det. Og så er man jo spændt på, om der er nogen, der har stemt en ind. Og man må jo være med, som du siger, i 8 uger. Og da den var testet, og den kom ind første gang, der røg den jo direkte ind på en 5. plads. Og så lå den jo de andre uger på 8. pladsen, og så var den en enkelt uge på 9. pladsen, og den sluttede så på 8. pladsen i lørdags. Og det vil sige, at man kan ikke stemme på mig mere. Så det, nu kan nerverne komme lidt på plads, fordi nu behøver jeg skal stadigvæk se det, men jeg er jo ikke selv med. For øvrigt, det nummer, jeg synger i Danstoppen, det hedder Tak til min mor, og det er et nummer, jeg selv har skrevet. Og jeg har jo min allerførste CD, jeg lavede, den hedder Mor den bedste i verden, og den kender vi jo alle sammen. Og så gik jeg da og synes lidt med de her tanker om at lave en, der var lidt mere moderne. Og det blev så til Tak til min mor. Og den er skrevet til min mor, men den passer til alle mødre, og jeg har sunget den til andre mødres fester og fødselsdage og sådan noget. Men oprigtigt er den skrevet til min mor. Nu skal du prøve at optræde for blandt andet handicap i dag. Har du prøvet det før? Det har jeg rent faktisk. Og det dejlige ved handicappet, enten har man dem, eller så har man dem ikke. Og man kan jo se med det samme, om man fanger dem. Og jeg må så sige, de gange jeg har været ude for handicappet, jeg er altid blevet modtaget godt, og de er jo glade, og de danser, og det skal de. Jeg elsker, når folk danser. Og hvis de ikke gør det, så opfordrer jeg til, at man godt lige må tage en sving om. Handicap eller ej, alle kan jo lide musik, ikke også? Det er jo, man kan jo ikke være sur, når man har med musik at gøre. Og er man sur, så bliver man hurtigt i godt humør. Og de fleste gange, der synger folk med, og det er jo dejligt. Og det er jo lidt farligt, Thomas, fordi hvis jeg glemmer teksten, og andre kan den, det er ikke godt. Jeg kan glemme den. Hvad er den største forskel på at optræde for handicappede og de såkaldte normale? Er det sådan lidt hårdt, det du siger, handicappede og normale? Fordi vi er jo alle sammen et eller andet sted normale, synes jeg. Og jamen det er, jeg må sige, når jeg er ude og optræde, lige meget hvor det er, hvem det er for. Alle er jo meget spontane på den måde, at jeg sætter mig ikke bare på synger. Jeg er jo inviteret til at synge. Så fordi jeg er inviteret, så er det jo en helt anden, end hvis man stiller sig op og tror, man kan synge. Så jeg har aldrig været udsat for ubehageligheder. Aldrig.
det har jeg endnu til gode. Jeg håber ikke, det sker. Jeg ved heller ikke, hvordan jeg vil reagere. Men endnu har jeg ikke været udsat for nogen ubehageligheder. Også fordi jeg er altid bedt om at komme og synge. Jeg har en bekendt over på Fyn, som går på sådan en karaokebar, hvor folk kan gå op og synge. Og de siger, det skal jeg. Altså, jeg skal ikke synge noget som helst, fordi det er jo forfærdeligt. Jeg bilder jo mig selv ind, jeg kan synge. Hvis jeg så går op og synger der, og så jeg ikke kan, det er jo ikke særlig godt. Jeg har indspillet en masse CD'er, og jeg kalder mig ikke professionel, men jeg er, i parentes, jeg er sanger. Så hvis man så stiller sig op og, for eksempel, jeg siger ikke, det sker, men man bliver buet ud, det vil være frygteligt. Det tror jeg, min stolthed ikke kunne tage. Jeg ved det ikke. Nu er der heller ikke nogen hemmelighed, at du faktisk for nylig rundede et meget bestemt tal. Ja, men skal vi ikke lige gå lidt hen over det? Det er, ved du hvad, det er jo kun et tal, Thomas. Ja, ja. Ikke også? Det er jo kun et tal, og jamen, jeg har da ingen problemer med det, men jeg synes, vi skal hoppe let og elegant hen over det. Det gør vi så, og så spørger vi, hvad laver du din fritid, hvis du har en fritid? Lige for tiden, der går jeg og øver mig på sange, fordi jeg er i studiet og laver en CD i øjeblikket. Og jeg kan fortælle dig, Thomas, her i aften, jeg synger den, tak til min mor. Og så synger jeg et andet nummer, som jeg også selv har skrevet, og den er ikke engang udgivet endnu. Okay. Det vil sige, at den er rent faktisk premiere i aften. Simpelthen. Og der, jeg har kun det ene eksemplar, fordi det kommer på min CD, jeg er ved at lave. Ja. Så I er faktisk tvangsindlagt til at høre mine nye nummer, som jeg selv har skrevet tekst til også. Så jeg glæder mig til at se, hvordan den bliver modtaget. Det er man jo altid, når man laver noget nyt. Og her til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Ved du hvad, det er et meget svært spørgsmål, Thomas. For ved du hvad, jeg synes jo, jeg har fået alt. Jeg har et godt liv. Jeg får lov til at gå ud og optræde. Jeg får lov til at være her i aften. Jamen, det kan jo ikke være større end det. Jeg synes, det er dejligt at få lov til at komme ud og synge og optræde. Jeg synes, det er dejligt at vågne hver morgen for øvrigt. Det håber jeg bliver ved mange år, men heldigvis så ved man ikke det. Nej, jeg har ikke nogen specielle ønsker til noget. Jo, selvfølgelig, at jeg er sund og rask, og at jeg får lov til at optræde og komme ud til folk, for folk at synge til. Det tror jeg, det er det. Jamen, det vil jeg bare sige tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at komme. Jamen, selvfølgelig har det, og tak, fordi jeg måtte komme herop. Jeg glæder mig, og jeg glæder mig til at synge om lidt. Tak for det, Thomas, og til I andre på Smil Net Avis. Tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.